Jul Horne Møller og er til dagligt museumsinspektør oppe på Kunstmuseet, det store hvide museum oppe i Lunden. Men det, jeg tænkte, vi skulle tale om i dag, det er street art, og så er det gavlværker. Og så er det også en lille smule, hvor vi kommer omkring det her med offentlig kunst, altså kunst i det offentlige rum, for det er jo selvfølgelig det, der er afsættet for, at der overhovedet er noget, der hedder gavlværker og street art i byen. Tilbage i 2013, der etablerede Mærk Byen, som er en del af Horsens Kommunes kulturafdeling, de etablerede et arbejde, hvor de ville skabe bedre kunstoplevelser i byrummet. Og de ting, vi skal se i dag, de er ligesom en udløber af det her projekt. Indtil da, der er den offentlige kunst, vi havde i byen, det var primært skulpturer, som den store Kirsten Nordved-skulptur derovre bagved. Det var nogle enkelte skulpturer af Michael Kvium og Christian Lem og andre kunstnere, og der er jo kommet en masse til sidenhen. Men der var ikke sådan det store fokus på at vise street art, altså kunst fra gaden, i byrummet. Og det er der flere årsager til, og en af årsagerne til det, det er, at gadekunsten langt op i i hvert fald 80'erne og 90'erne jo faktisk var en ulovlig kunstform. Det er den selvfølgelig stadigvæk, og der er også masse gadekunstnere, der stadigvæk arbejder på ulovlig vis, men den blev altså også en etableret del af kunstscenen. Det her værk, det er faktisk blevet sponsoreret af Varmestuen, som det jo også er den bygning, det er malet på, og det er malet af en kvindelig kunstner, der hedder Jacoba Niport, som faktisk også lever af at male malerier på lader og store tegninger og sådan noget. Og hendes kunst, hun laver indenfor og udstiller på gallerier og museer osv., den ligner den, hun laver udenfor. Så man kan sige, at den eneste forskel, der er på det, hun laver inde og det, hun laver ude, det er simpelthen størrelsen. Og så er det jo selvfølgelig også måden, det her er lavet på, for det her det skal kunne holde til vind og vejr. Åh, der er lys på den i dag. Jeg tror altså gerne, man må gå, her, gå herop. Sofia Iversen, har I alle sammen set værket før? Mm. Er der nogen, der har gået her det sidste års tid, uden at lægge mærke til, at det har været her? Ja. Ja. Jeg vil også sige, hvis man kommer her om morgenen, inden solen, den rigtig er gang i solen, så er det også, så er skyggerne der ikke. Så er det ligesom den her plexiglasskive, der bare ligesom står. Og jo mere solen er på, nogle gange så laver den faktisk nogle helt lange skygger ud. Og det er jo selvfølgelig det, der er ideen med det, at det er et værk, der transformerer sig i løbet af dagtimerne, og så vil det selvfølgelig have et helt andet udtryk til natten. Og hun er den første kunstner, hvor vi har tur at være så modige og gøre det, jeg sagde før, det der med at forsøge at skabe noget, som har en tredimensionel karakter. Og personligt er jeg blevet rigtig glad for det, fordi jeg faktisk synes, det er sjovt, at det kan noget forskelligt, alt afhængig af, hvornår på dagen man ser på det. Og farverne er jo også ikke måske nødvendigvis de helt sådan typiske, man vil vælge, når man laver sådan offentlig udsmykning. I hvert fald den lilla, den synes jeg i hvert fald, det er lidt modig valg, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Hun har lavet den her slags værker før. Hun kom med to forslag til Horsens Kommune. Det endte med det her, det andet var en form for byport, som også var rigtig flot. Men jeg er rigtig glad for, at vi valgte den her, fordi jeg tror faktisk, man kan se skyggerne bedre på den her, hvilket jo selvfølgelig er det, der er det væsentlige ved et værk som det her. Så stadigvæk over boulevarden, og her er et værk af en kunstner, som hedder Milo. Og Milo står oppe øverst højre hjørne, sådan helt ude på en af skyskraberne der. Og det er en dreng, en mand. Jeg tænker mest en dreng. Jeg synes ikke rigtigt, han ligner en mand endnu. Han står i bare tæer, blå bukser og rød trøje, og han står ligesom sådan og holder fat ved en lille form for ø på en måde, der ligesom svæver i luften, hvor der er et lille hus på. Og han står jo så i en metropol, som jeg forestiller mig, da han står i en eller anden storby, og alting går sindssygt stærkt. Der er biler og fly og vejenet, der går ind og ud af hinanden og store bygninger. Og samtidig med, at han er kæmpe, kæmpe stor, så synes jeg også, at han er meget, meget lille, fordi han virker også super ensom. Og hver gang jeg ser ham, så kommer jeg sådan en lille smule til at tænke på sådan noget med en elefant i en glasbutik. Fordi han ligesom står der, og han fylder jo en stor del af maleriet, men der er ligesom kun ham. Og så er der fly og biler og så videre, og så er der den her eneste ligesom beplantning, eller hvad kan man sige, noget der stammer fra naturen, det er den her ene lille ø, han står ved, hvor der er et træ på. Det har været ret sjovt at opleve, at efter vi ligesom er gået i gang med det her projekt, så er vi blevet kontaktet af rigtig mange privatpersoner fra byen, som har gavle, de gerne vil stille til rådighed.
Og det er jo helt vildt fantastisk, at folk de gerne vil det. Så er det også bare øvelsen i ikke at få et plasteret byen alt for meget til. Det skal give mening, det skal ikke være det samme osv. Økonomien skal være til det, og så skal det selvfølgelig også gerne være. Vi forsøger at arbejde lidt på, at det på en eller anden måde kan laves igennem nogle ruter på en eller anden måde, så det hele er bundet sammen. Så drømmen er på et eller andet tidspunkt, at du kunne gå ud fra havnen og så helt op i Vestbyen, og så vil du ligesom kunne lave afstikker hele vejen, og så vil der være gavlværker eller anden form for street art. Og jeg vil sige, at det er ikke langt fra, at man faktisk kan det. Værket her er lavet af Andrea Wang, og også fra 2015, ligesom den lille hest over på den anden side. Og man må godt indrømme, når man ligesom lærer noget nyt. Og det her det er i hvert fald et godt eksempel på, at der var noget at lære i forhold til det der med at lave gavlværker. Der var ikke noget at lære i forhold til at lave noget, som bare skulle være her i 5 minutter. Men det der med at skulle lave noget, der skulle være her i længere tid, det kræver ligesom nogle gode, sunde gavle. Og man skal ikke kritisere det fine hus her bag mig, men det var nok ikke helt det, den gavl. Og det er det, I så kan se nu, der sker. Det er, at malingen gør, at væggen ligesom ikke kan ånde, så den ligesom det skaller. Og for hver gang jeg er hernede, så ryger der mere og mere af den. Og så kommer murstenen jo ligesom til syne igen. Andrea Wang er kendt for at lave de her spøgelsesfigurer. Og har ikke lavet så mange af værker, hvor de er til hest, men det er de så her. Og jeg vælger at tro, at det er til ære for horsensianerne. Om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Det beslutter jeg, at det er i min fortolkning i hvert fald. Og hun har så også, hendes kunstnernavn står også her. Og han hedder Don John og har lavet det her i 2021. Og det er ligesom en hånd, en robothånd. Og så er det en række svaler, der ligesom en sidder på hånden, og nogen ligesom flyver derfra. Og han har ligesom de andre kunstnere også fået det her materiale omkring Horsens historie. Hvor vi kommer fra, hvad vi er rundet af osv., hvad der har fyldt i byens historie. Og noget af det, han har fokuseret på, det er det der med håndens arbejde, og at Horsens er en arbejderby. Og det var det hans, ligesom hans fortolkning af, hvad det indebærer. Og så er det her værk, jeg er specielt glad for det, fordi det adskiller sig meget fra nogle af de andre, fordi det her det er bare sort-hvidt. Og der er jo ikke noget, der er bare, men det er sort-hvidt, og det synes jeg var fedt, at vi fik noget, hvor det var lidt mere stringent, og det har også lidt en anden. Det kan jeg også se, det har. Det kunne næsten lidt ligne en tegning på et stykke papir.